Peter vil du ikke hjælpe mig? Hej allesammen, og velkommen tilbage til TechKit. Jeppe er en bitch som sædvanligt, så det hey! Alt kommer til at gå godt. Hvad var det? Guldæggende, Jeppe, jeg havde det stadig. Er det ikke bare sødt? Åh, sødt og realistisk. Måske hvad æblet gør ved mig? Nå, det er stoppet. hvad hedder det? Men vi fortsætter, hvor vi slap i TechKit. Og Jeppe, eller Peter, han er i gang med at sørge for, at vores maskine virker, tror jeg. Vores curry er gået i stå. Men jeg tænkte, Peter, at skulle vi ikke... John, han skal sørge for strøm til maskinen derinde. Men jeg tænker, at vi skulle lave en curry til, så vi kan få dobbelt så hurtigt ting. Godt, men det, så skal vi have mange diamanter. Ja. Men det er jo derfor, det er godt, vi har den her, der allerede er i gang med at skabe diamanter. Nå, måske. Jeg skal lige ned og hente lava i første omgang, sådan til curryen kan funke fortsætte. Ja. Hvorfor har jeg ikke nogen? John, dengang jeg hoppede ned i hullet, tog du min bøffer der? Jeg smed... Nå, det er sgu rigtigt, du fik mig aldrig tilbage. Jeg fik aldrig min bøffer tilbage. Jeg fik aldrig min bøffer tilbage. Så har du min bøffer. Nå, skal vi også med en jetpack? Ja. Ja, jeg kommer op om lidt. Stop pushing me! Stop! Hey, den er allerede brugt! Den er ikke. Jo, den var brugt. Eller så bare helt... Det er mig. Oh, fuck. Vi kan dø nu! Nå, det kan vi. Kan man miste liv, hvis man ikke... Hvad? Hov. Er du okay dernede, Axel? Up, up and away! Away! Hvad fanden det? Hvad skal den sidde der? Den skal sidde på fødderne. Ja, det er okay. Jeg tænkte godt. Jeg prøver lige. Hvad er sådan en zombie? Hvad, John? Skal vi prøve for... kan du prøve at vise mig, hvordan du er med strømmen? Og vise mig, hvordan det fungerer? Det er her ovenpå, Axel. Det er bare solpanelen. Det er ovenpå. Er det ovenpå? Ja. Det er ovenpå, verden falder. Du har også lavet en bagvej om til den have der. Ja, har du sindssygt. Har I spillet uden dæk i dag? Au. Det er sgu da egentlig, fordi jeg fik opgraderet min driver. Idiot, hvor har jeg gjort mig så? Opgraderet den. Ja, altså min driver, hvad hedder det, min grafik driver. Jeg havde glemt at gøre det i et stykke tid, men så begyndte jeg at slå fra. Så det gik også, så... Hvad hedder det, kan vi få flere af de her egentlig? Ja. Vi kan lave det, der hedder et high voltage, men så skal jeg lige lave om, så skal jeg lave en adapter. For vi skal nok bruge ret meget strøm til at køre vores maskine. Præcis, ja. Men det er vores plan er, Axel, så snart det er jo fint nok indtil videre. Det her, det kan drive vores maskiner, som kan hjælpe med at lave flere af dem her. Okay, så lad os få lavet nogle flere af dem. Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge massuator. Elektrisk massuator. Det har vi jo allerede. Jeg kan flyve! Jamen, vi skal have en, der kører på strømmen. Vi skal have koblet, ja, vi skal også bare den til. Bare begynd over ved... Peter han løber bare rundt og ødelægger alle planterne, det er ret komisk. Gør det? Hvad med sådan en extractor? Ej, jo, du har ødelagt en plante der. Ja, yeah, sorry. Axel. Ja? En extractor. En extractor. Ja, Axel, du er med John-teamet. Ja, jeg er med John-teamet, ja. Jeg er på vej. Du er det gode hold. Det er det gode hold, ja. Hey! Axel. Nu kan vi hoppe op og ned af huller og lave tunneller med strøm og sådan noget, uden problemer. Men skal vi bare prøve at koble hele op, eller hele muligheden op? Nej, bare kun én massuator, det er det eneste. Ja, okay, vi har nok ikke strøm nok til det hele, nemlig. Vi kan bare sådan der. Og så skal vi skal have noget mere ledning. Men kan du ikke begynde at lave det, der hedder en extractor, hvis du kan finde den? Hvordan stemmer man til det? EX. T. Så prøv at søge på det. Det hedder en extractor. Jeg ved sgu lige... Extractor bare. Extractor. Så skal jeg bruge machine block, electronics. Extractor. Og så skal vi bruge tree taps. Tree tapsene har vi allerede. Så skal jeg bare lave et electric circuit. Så skal vi bruge mere gummi. Gummi. Det er masser. Ja, har vi masser af gummi? Fint nok. Så jeg starter med at lave... Har vi jern? Det har vi vist også lidt af, tror jeg. Vi kan jo bare macerate det, det er sgu da ikke derovre. Ja, vi er oppe i projekttaber. Kig der. Og så har vi en nede i kisten. Ja, jeg prøver at lave noget. Jeg tænker mig faktisk også gå ned og finde noget mere MC. Altså bare lige bruge den der stav der til at søge efter tungsten og sådan noget godt. Så finde det.
Jeg har nogen. Gør nogle EMT. Det er en anden vej at komme ned på, eller oven på den anden side, ikke? Jamen. Ja, præcis. Men så skal man også bare sørge for, at der er noget, man kan lande på. Ja, da, væk! Mig først! Så er der strøm på Masurator. Så kan vi egentlig, putte nogle ting i Masurator nu. Jeg putter alle vores, hvad hedder det? Vores kover der i, for vi skal bruge Masurator. Ja, tænk på, nu er det nat, vi skal lige have som sove, fordi så får den ikke noget power. Altså, den har poweren for battery box, men det er ikke nok. Ja, den kan jo godt gå i gang, kan den ikke? Vi lægger allerede i sengen, come on, man! Vi er sove. Og så snart vi har... Hvor vi ligger altid med svær og sej. Jeg gør jeg ikke. Nu! Bitch! Nu! Nu! Og så snart vi har nok glowstones, så... Yeah. Og kom lige med alle sammen en gang, fordi I skal lige vide, hvordan man gør, når man genlader sin jetpack. I går bare ind i rummet her, og så kigger I op på den der boks deroppe, så højreklikker I, og så bliver set den øverste, altså deroppe. Ja. Så nu kan jeg se, at nu lader min winch. Ja, det tænker jeg også, det var den øverste. Altså sådan, jeg skulle mene, altså Don, jeg kan huske dengang, vi bare har spillet normalt, der har gjort vi nemlig også det der. Yes, jamen, det er meget godt, for jeg vidste ikke det der. Jamen, altså... Jeg vidste du ved at lave underjordiske ting. Ah, smart nok. Okay, lad os prøve at putte det her i Masteradaren. Yes. Oh, good. Doing. Hvor meget strøm bruger den derinde, jeg skal lige kigge. Det holder det faktisk ved lige, den får faktisk strøm. Det gør den, den lader stadig. Så kan vi jo godt sætte flere til. Så sæt ind, hvad hedder det, sæt en af de her, hvad hedder det, electric furnace til indtil videre. Sæt den her over, fordi så kan vi bare bruge det her som sådan en maskine til at starte med. Så gør den det jo automatisk. Så kan vi faktisk... Men altså, vi kan ikke åbne vel, men... Jo. Nej, det kan vi ikke, fordi alle de andre vil så ryge ud i deres maskiner også. Men det der kan vi åbne for, ja. Hvorfor kan du ikke åbne det her? Det kan vi godt åbne. Vi kan bare ikke åbne for selve den store sortering. Nej, det kan du ikke, men den her kan vi jo godt åbne. Ja. It's working! It's working, man! It's alive! Nå, ja, it's working, man! Prøv at se et smukt syn, det er, det der. Og nu virker den her også. Den er også... Det virker! Så skal vi bare have mere strøm, sådan til at det her kan arbejde konstant. Jeg har et spørgsmål. Ja, de alle sammen kan arbejde konstant. Kan man også bruge en electric furnace til normal, altså kulbrug, eftersom der er den der plads nedenunder? Nej, det er batterier. Det vil sige, hvis du har genopladet batteri. Så, der kommer den første bronchebar. Det er ikke bronche, det kommer. Glid, lille ven. Glid. Skynd dig. Hvor kæft, hvor er det smukt, det her. Det er faktisk rigtig fedt. Det er klogt lavet. Det føles meget godt efter hårdt arbejde med at skaffe materialer og bygge og alt. Ja, nu kan vi se en, der faktisk virker. Altså, vi er jo sådan set lidt noobs til det, fordi jeg har spillet så meget tag, ikke kun... jeg har lidt, men ja, altså, jeg kan ikke huske så meget, det er langt siden. Men du sad ikke den, der blev nærmest mest om det. Det her det er den eneste maskine, jeg vidste, hvordan man lavede, kan jeg godt ærlig indrømme. Jeg ved ingenting. Nå, men skal vi gøre sådan, så vi kan få mere strøm, sådan, så vi kan sætte de andre i gang også? Ja, jeg tror faktisk godt, men Peter, skal vi to ikke lave en macerator, eller nej, en quarry til? En quarry til? Nå jo, jeg skulle lave den extractor først. Ja, du skulle lave den extractor, ja. Og så kan vi lave en quarry. Jeg skaffer til quarry, ja. Okay, fint nok, så laver jeg en extractor. Fint nok, jeg... Machine-blocken kan jeg lave til at starte med. Var der ikke også, der var... Fjer i? Jamen, kan jeg ikke få dig til at smide diamant over i kisten derhen, sådan til vi laver diamanter? Fjer. Ej, jeg elsker altså bare at købe en lag, det her. Hva? Jeg har brug for glowstone. Nå, for helvede, okay. Der er masser af glowstone i den der. Ja, men vi har brug for mere. Okay. Jamen, siger vi har brug for mere. Jeg kan tage til Nether nu, og så flyve rundt og også skaffe noget. God dag. Er der nogen, der vil med? Jeg sidder bare sådan lidt og tænker. Jeg har job. Jeg har også job, Crow. Jeg har også så job. Okay. Er vi... Du må godt låne lidt svær, yeah. Jeg prøver lige at komme ind til quarryet. Hvad nu? Hvad sker der? Prøv at se, hvad der er hernede. Det er planlagt det her, det er meget planlagt. Okay, jeg stopper det vand nu. Men crawlet brætter det jo bare sammen igen. Nå nej, medmindre du fjerner alt vandet selvfølgelig. Hvad sker der? Ikke noget! Det er bare fordi der er nede, hvor portalen er til Nether. Der er kommet vand dernede nu. Nå ja, men Peter, hvis du... Det er du ikke særlig gennemtænkt. Hvis du lige nogle gange i mellemtiden kan gå ud og fjerne alle de, alle de ting, der er ude på marken. Af meloner og, græs... Nej, græs... Plumpkins. Plumpkins? Så vil det være fint. Sidste nye. For real, jeg var med lidt, så kan vi snakke sammen.
Der snakker jeg færdig med at læse det, så kan vi snakke. Jeg kan slet ikke høre, hvad du siger, Jeppe, så jeg hører bare bla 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 bla. Det er godt, Jeppe. Det er godt, Jeppe. Vi siger det. Jeg går ned og fede leder efter diamanter. Fede er fede og leder. Nå, okay, nu smitter det så. Du går helt ned. Hold nu kæft. Okay, det var sige, nu den her, så skal jeg bare lave et electric circuit. Det skal jeg også bruge raffineret jern til, så det er meget godt. Og gummi, har vi masser af... Åh, vi har masser af gummi. Ja, for lægge 10. Mm-hmm. Skal vi bare bruge det? Peter, brug nu den der stav, der du har, den der blå. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, ja. Hvis det er, du kan finde... Åh, der, diamanter, den vej. Hvad er den på? 9.000 eller 16.000? Eller 8.000? Jeg får... den er på 64 lige her, til at starte med. Jeg kan lige prøve at se, om den er... Redstone... Nej, den var kun på 16. Nej. Refineret jern. 16, det er tungsten. Nej, ja. Nej, den er på 8.000. Jeg troede, du var rækkevidden, du mente. Nå. Men nej, 8.000, det ved jeg. Men hvis jeg finder noget tungsten, så går jeg også efter det, for så kan vi lave to diamanter, det må rimelig godt. Det er lige, som vi skal gøre. Skal jeg ikke lave en masse electric circuits, diamanter, nu når vi har, fordi og jern. Jeg laver bare en til. Jeg måtte lave flere furnaces. Nej. Det er bedre om. Jamen det er også den her gang, jeg laver. Det var bare et electric circuit. Det er, for dem skal man bruge hele tiden, så jeg har lige lavet en til, fordi nu havde jeg tænkt det til. Pigman blev sur over, at jeg selv nåede dens kul. Eller flyve. Nu kan du faktisk flyve op og tale det der... Jamen det er nemlig derfor, jeg er hernede. Aha, du John. Yes, hey. Mate. Jeg er klog. Jeg tænkte i forvejen, du sagde det. Sagde han lige, at han var klog? Hvor dumt. Jeg har en nu, John. Hvad? Ja. Du er jo hjernedød, mand. Hvad mener du? ja, du bedte mig over at lave det, jeg lavede det. Jamen, det gik stærkt. Ja. Vi havde jo også tænkt det. Ja, flyt dig lige, tak. Nu. Der er altså også lige det hjerne på vejen. Nu kan vi proppe det der gummi, ikke gummi, men sticky resin, det kan vi proppe der i, og så kommer der mere ud af det. Okay. Lad os gøre det. Skal jeg så ikke lave et system, der suger det ud og lægger det over en kiste? Nej, fuck det, vi laver bare... Nej, jeg vil lave et system i en kiste! Ja, det må du ikke! Jeg vil gøre det. Jamen, vi lægger lige 64 i til starten. Sådan der. Ja, det er mit system er heller ikke klar endnu. Jeg tror, jeg nok lige nu, jeg fandt 5 tungsten. Axel, der skal jo være flere maskiner her. Det her, det er random maskiner. Kan du så ikke lave... Kan du så ikke lave en masse glowstone til os, hvis du finder endnu mere, så bare bliv ved. Ja, gør bare... Nej, jeg er på vej op, faktisk. Jeg ikke slet den der. Ikke slet... Nej. Jeg har ikke slet noget. Ikke slet de her maskiner her, fordi så kommer der ikke maskinen ud af det, så kommer der kun machine blocks ud af det. Jamen, jeg har ikke slet noget endnu. Sindssyg. Sindssyg, mand. Hvor hedder alle de diamanter fra? Dumme, eller hvad? Hov, kover. Men mens har jeg også sat et waypoint til portalen, så nu får jeg det i hvert fald ikke vildt. Det er altid noget. Lange eventyr for at finde glowstone. Hvad for en kiste vil du have det der ind i, når det... Hvor skal du ryge hen? Hvad for noget? Det skal ikke. Det skal bare ryge hen i en anden kiste. Bare lave... hvis der er så lavet et rum hele vejen hen til... Jeg kan... Det gør jeg. Det gør jeg. Det går da virkelig godt med at snakke i dag. Det går rigtig godt med at snakke for os i dag, synes jeg. Jeg kan jagte gas nu. Åh, fedt. Ligesom bedre end bare at slå på den med... Jeg stod på den der ild. Kom her, motherfucker! He's down! Jeg ved virkelig ikke, hvor jeg skal putte det her rør hen. Jeg laver en kiste. Vi mangler alligevel lidt kister. Nå, det... Jeg... ja... Jeg ved det sgu, jeg laver en kiste til. Jeg har en kiste. Gastor, de har også en EMC på 2.000. Nej, 4.000. Det er sgu da meget. Det er godt, det er dejligt. Kage er godt. Kage gør mere for mig. Hey, vi skal lige lave et vandreservoir. Det er noget sted. Jern. Hvem helvede har taget den jernbar, der skulle ligge i kisten derhen, så vi kunne få lave nogen? Der ligger jernbar ovenpå, P. Jamen, der skulle stadigvæk ligge en nede i kisten. Som jeg gætter, er det Axel, fordi det var ham, der sidst bad om jer. Nej, jeg tog noget af det, der lå i, hvad hedder altså, det, kisten derovre. Jeg ved ikke det.
Ja, jeg er macerated, det er noget, jeg havde på mig faktisk, det var det, jeg gjorde. Tror jeg. Vi er nede. Og nu er jeg fat i en spand, så kan jeg lige så godt røre, hvad det der, du lavede det ovenpå. Tidligere episode. Hvad lavede han ovenpå? Slettet vand fra ude på vandet, som hvor det ikke var. Ej, Axel. Hvad, hvor skulle ellers have taget det fra? Ja, fra kanten, der hvor der er en. Kun er en høj, så skal nok regenerere sig selv. Åh. Præcis. Ja, vidste, det ved jeg sgu ikke noget. Hvad fanden er det her? Ja, Peter, er du hurtig til at lave redstone engines? Redstone engines? Ja. Nej, hyg du dig bare med det, fordi jeg er gammel. God dang it. Jeg skal lave en fucking bare smide den hen til mig, Nico. Piston, mand. Jeg har cobblestone, jeg har 3. Jeg har redstone, jeg mangler jern. Du vil ikke få mig, pigband, jeg vil ikke gøre det. Okay, jeg dræbte dig. Haha, jeg vil gerne gøre det. Jeg er faktisk ligeglad. Jeg skal ikke engang bruge, jo, jeg skal bruge jern. Jeg har aldrig kunne blive så fri før. Nej. Mit ben. Jern. Shit. Det gør ondt at lide for jetpacken. Men det er værd. Men det er bare så rart. Det er bare så kurat at flyve. Så skal jeg bruge de her. Hvordan laver man den pinde? Okay, jeg har pinde. Og der ikke er sådan clear lag på serveren. Det vil have været niden. Pjat, du. Så når man lige har smadret en masse glowstone. Clear lag har lige fjernet 300 items. God dang it! Så græder man. Og så begyndte jeg at græde. Vi kan tale bare græde. Som man gør vest for Valbybakken. Som man gør det vest for Valbybakken. Det var en lille en. Så den ud. Åh, ja. Hvad så er det? Brug noget, der giver EMC. Var en kæmpe klud. Vi har allerede en diamant hen i kisten. It's working! Oh, det er fantastisk. Det it's raining, man! Åh, oh, nu er vi alle. Slap lige af. Hvordan er det? Jeg har lavet et fantastisk system, som transporterer det der herover i den kiste her. Jeg kan lave et skilt, hvor der står gummi. Gummi, gummi, gummi. Gummi. Hvad er sådan det her? Det skal måske stå nu. Jeg har brugt halvdelen af min jetpack indtil videre. Skal vi ikke så, lige... Så, Frory lavede. Skal vi lige sove en gang? Hvis vi altid er her. Prøv her altid. No. Jeg tror hvis godt I kan sove, hvis jeg er i nether. Ja, det kan jeg. Kom. Først er jeg til nether for at blive bedre. Vi lægger begge to rundt om John. Yeah. Voldsygt. Crazy. Godt, har jeg en ny power med. Skal jeg egentlig fylde noget mere i den her over? Det kan jeg godt. Nej, det... Det er det der med, at der er forskellige slags. Det kan du ikke, så bare... Nej, så skal jeg i hvert fald finde den rigtige, det er den der. Har vi mere den? Der kommer noget kår kørende. Det har vi sgu. Jeg synes lige, jeg tog det der. Jesus Christ, man. That was some scary shit. Okay, går det? Vi mister langsom strøm. Langsomt. Ja, vi skal have bygget flere af de der, hvad hedder det. Den går nedad, men langsomt. Ikke rigtigt faktisk. Hvad? Ikke rigtigt, hvis du holder øje med 100-tallet i stedet for små tal. Ja, så er den lige gået fra 800 til 700, nu er den på vej ned på 600. Ja, for helvede, jeg troede alle mine ting. Så gik den op på 700 igen og 800. Nå, okay, det giver bare lige. Jeg troede, det var en bug med den der extractor der, men så viste det bare, at den sendte det hele derover. For helvede.
for hækker hula helvede. Hvor du? Jeg skal lige lave min jackpack, så har jeg gjort det. Meget min, mine er rigeligt. Ja, jeg skal oplade min. Ej, undskyld. Sindssygt, man mister hurtig strøm, når man skal lade jackpack op. Se, John, der ligger allerede næsten... Der ligger en helt stak herovre. Jeg glæder mig virkelig til at se det, når det hele det kører. Okay, de er også varmet om. Der er så meget, at det crasher serveren. Det tror jeg ikke. Nej. Nej. Vores server er faktisk ret okay. Mm-hmm. Ret okay? Hvad med? Nå, skal jeg finde et sted, hvor vi kan sende en quarry? Ja, kom, jeg vil gerne hjælpe dig. Jeg tænkte bare at fortsætte lige frem her. Kan vi ikke gøre det? Og bare bygge den ved siden? Nej, så går den selvfølgelig ned til vores... Hvad med nede for enden af den her quarry? Nej, det er dumt. Det kom, kom vi... Kom Peter her. Følg efter mig. Vi graver os lidt ned også. Ja, vi graver os bare ned her, så graver vi os til. Ikke så langt ned. Nej, bare sådan her, så graver vi os bare... Har du en skov? Hvor der var en og hente en skov. Så graver vi os bare pommerns til den vej. Pommerns til den vej. Skål. Jeg tror heller, ja, det må vist være fint, det her. Ja. Hvordan gør vi sådan, så... Kan man lave et rør, som sender ind uden at sende... Altså, som gør, at vi kan sætte et rør til det der rør der, uden at der, tingene fra det andet rør begynder at køre ned i det? Hold da, det skal jeg lige... Hvis jeg nu sætter, hvis jeg sætter et rør her, ruller det så dernede af? Du kan jo bare sætte et rør oven på den der allerede er sat. End hvad du er i gang med. Nej, men prøv at se her. Jamen prøv at se det, der sker. Nej, Axel. Se nu, hvad du laver for helvede. Ja, det ved jeg da godt, men det er det. Prøv at se. Derude skal du sætte et rør mere. Her, på diamanten. Nå ja, det kan jeg selvfølgelig godt gøre. Okay, men... Ja, så begynder jeg at lave rør. Det er dig, så vi er løbet, vi er ved at løbe tør for plads. Den vej der. Kønne den vej. Men så går vi ind i kisten. Vi er ligesom ved at løbe tør for plads. I en blokverden er det ret dumt ikke at have plads. Så flyt faklen, og så den kører uden... Så må bare gøre så. Så kører den ind deroppe, ja. Åh, oh, god dang it. Er det ikke her? Jo. Nej. Hvis vi begynder at løbe tør for strøm i battery box, så kommer det bare en af generatorerne til midlertidigt. For lige at hjælpe dem. Det er også derfor, jeg bygger dem. Det gør vi bare. Jeg håber, vi er langt nok nede til under vandet, Axel. Tror du ikke det? Jeg har taget røret hele vejen med herned. Røret? Ja. Så skal vi sætte den jo her, derude, Axel. Nå. Og tager jeg røret. Det er heldigvis er det ikke så svært. Så hvis jeg kan få dig til at stille dig hen i enden af der, hvor jeg skal stoppe den. Altså her eller hvad? Nå, det kan jeg ikke se. Nå, herover. Okay. Ild! Au! Au! Stop! Jeg kan jo bare begynde at grave ind af i princippet. Ja, gør det. Det koster jo ikke noget. Åh, fuck mand! Vi kommer til at slås med vandet. Så lad os grave os lidt længere ned, og så svært er det. Det kan vi ikke. Vi slår sig med vandet, så. Så kommer det ned i quarryen. Kan vi ikke bare, hvorfor kan vi ikke bare grave os en mere ned, og så? Det er en mere ned, Axel. Du skal tænke på, at quarryen den bliver 4 høj. Jamen, så graver vi os bare 2 mere, 3 eller 4 mere ned. Det... er nederen. For at undgå det, det kan jo ikke så slemt. Så vi graver os bare herned.
Jeg er ikke gået i gang med at lave et nyt niveau. Hov, der var også noget noget uran. Så det var en win-win situation, kan man sige. Vi skal grave 4 ned. Ja, på, så skal vi være i lag... Ja, i lag 53. 55. 53, Axel. 53, skal vi helt ned i lag 53? Sagde du ikke 4 ned? Jo, fint nok, okay. Jeg ved det ikke. 53. Jern. Nom. Åh, oh, det er hvad? Okay, jeg laver lige nogle torches. Jeg mangler helt sådan torches. Du. Hvad kan kompressoren egentlig gøre? 4 ned er ikke engang nok, Axel. Ja, det kan bygge lave nogle enkelte ting. Nogle mærkelige ting. Axel, 4 er ikke nok. Jeg havde, det var heller ikke lige det her, jeg havde tænkt mig. Jeg havde tænkt mig, at vi skulle grave os derud af, og så lave den lidt længere ude. Altså, bare fordi noget skal transportere. Hvorfor skulle du lave den længere ude? For at undgå vandet. Undgår du ikke alligevel? Jo, fordi vandet drejer ligesom til siden, ikke? Nå, du skal 2 længere ned mere, Axel. Okay, 2 længere ned. 3, for en sikker skyld. Ja, 3, sådan der. Okay, så nu er den her lavet i hjørnet. Jeg har selvfølgelig lavet den det forkerte sted, eller hvad? Ja. Så her skal den være. Så er du i den gang der, hvor du er? Okay, så hvad for en lag skal det være? 50 er vi. 50. Axel, står du ikke i hjørnet der, sådan så jeg kan se, hvor du er henne? Nej, ja. Jo, det kan jeg godt. Nu, lige om 3 sekunder. Det passer nok meget godt med den her. Det ser meget rigtigt ud, ja. Ja, det er ikke godt. Ikke X, du skal leve. Banke på. Come at me, bro. Tango down. Sådan der. Ja. Hvorfor kan jeg høre en creeper? Derfor. Come at me, bro! Jeg kan se et skelet i vores gang. Jeg kan bare ikke se en skid, fordi jeg er en zombie. Jeg skal bruge noget lys. Er der nogen, der har nogle tårn? Jeg har sgu da det, jeg kan bruge til. Nej, jeg har ikke noget kul. Jeg kunne høre noget eksplodere. Ej, det var mig, der havde kommet til at lukke den lidt ind der. Ja, okay. Har du lukket den ind, eller hvad fanden sker der? Nej, det var fordi, den kom midt ud af et hul i siden, så prøvede jeg at lukke hullet af, men den nåede så at komme ind. Vi har så også gravet skæv på hinanden alligevel, eller sådan. Nå. Ej, der er tilbage. Ja, vi har sgu dig. Du står der lige på rigtig sted. Jeg har gravet skæv på hinanden. Nå. Vi skal smide alt det her ind. Kæft, mit inventory er fyldt op med lort nu. Jeg skal tilbage og reparere min pickaxe, ellers går en stykke Hvad sker der? Nå, jeg skal lige... Ja, hvor kommer de creepers fra? Kommer de herfra? Så må vi lukke af. Jetpack. Du skal lige jetpacks op. Nej, vent med at genoplade jeres jetpacks. Jeg har nærmest ikke brugt noget af min jetpack endnu. Nå, bare vent med at gøre det. Jeg ved ikke, jeg tror bare Jeppe han bruger den hele tiden. Ja, jeg brugte den ligesom også fordi jeg var dernede. Nå, jeg er nede. Og ja, jeg har uran.
Så derfor brugte jeg sådan. Men bare vent lidt med at genoplade den. Vi kan nok godt lige holde ud. Det er bare fordi vi har lidt strøm, og vi skal faktisk sove nu, hvor vi er sådan her. Vi er lige nu, der får vi slet ikke noget power. Jeg vil lige generatoren til at hjælpe. Hvad? Jeg fik generatoren til lige at hjælpe lidt med det. Ved I hvad, det her er også slut på denne episode. Tusind tak til alle, der har set med. Husk at give videoen en like, hvis I kunne lide den. Og få den til foretrukne, hvis I vil se mere af det, vi laver. Please do. Do that or you'll die. Du kan også subscribe til Rødgrønne Flødegamers. Ja. Yes. Google Plus og alt det der. Ja. Google, ja, og så har vi en Steam-gruppe, og så har vi en Facebook-gruppe, og en T-shirts-gruppe, og en Google Plus-gruppe. Jeg havde lige glemt, det var mit stikord. Ja, fint. Ja. Ses alle sammen. Ja, ses.